Der kø, min dreng. Det var dine bedste forældres hjem, og deres bedste forældres før dem. Men derude, hinsides verdens ende, ligger dragernes hjem. Og jeg tror, at det er din skæbne en skønne dag at finde denne skjulte verden. Mit ben er ikke tykke legetøj, ved du nok. Er det det her, du vil have? Ja, så hæld det. Hvordan kommer jeg ned igen? Hey, vent lidt, min ven. Han er ikke den eneste. En natskygge mere. Ej, hun ligner mere en dag. En lysskygge. Ja, dit lyder bedre på en måde. Det er en flåde med buer nok til at fange alle vores drager. Det her er en ny slags fjende. Vi må finde den skjulte verden. Jeg udsletter alt, hvad du har kært. Tandløs! Nej! Du er intet uden din drag. Hvis det lykkes for Grimmel, vil der ikke være nogen drager tilbage. Og det er op til os at sætte en stopper for det. Nå, hvad har du tænkt dig at gøre? Gør jeg klar, venner. Vi får kun én chance. Har du taget en drageunge med i kamp? Vi har kunnet finde en babysitter. Ja. Hvem der kommer der? Det kalder jeg. Nogen drager tilbage. Og det er op til os at sætte en stopper for det. Nå. Hvad har du tænkt dig at gøre? Gør jeg klar, venner. Vi får kun én chance. Har du taget en drageunge med i kamp? Vi har kunnet finde en babysitter. Den skjulte verden, så findes den altså. Det kalder jeg en konge. Du har ret, min ven. Så er det nu. Se, hvem der kommer der! Meget morsomt.